Alrighty, jeg prøver et spil, der hedder Little Nightmares 2, og jeg har ikke prøvet det første, men det skulle egentlig være rigtig fedt. Men det er lidt gys, så lad os lige se, hvor hurtigt jeg giver op. Men faktisk har jeg også hørt, at det skulle egentlig ikke være så scary. Det er bare sådan lidt mere hyggeligt uhyggeligt, hvis I forstår, hvad jeg mener med sådan en. Okay, det er mig. Jeg har en plastikpose på hovedet, fordi det var det eneste armor, man lige kunne få i alt i. Jeg kan allerede gå og hoppe. Og det er altså... Spillet ser sådan set meget godt ud. Selvom man ser fra siden af. Men det skal nok blive godt. Hvor fanden er jeg henne? Nice. Ej, en sko! Kan jeg tage den? Ja, jeg kan fandme så. Ad! Føj! Det skal jeg videre fra dig der. Hvordan fanden hænger jeg fast i ledge? Nå, okay. Det har jeg fundet ud af. Åh, det er en tripwire, det der. Skal jeg prøve at gå over den, bare for at se, hvad der sker? Okay, så det, jeg tror, man skal være rimelig klar på sådan nogle småting der. Kan jeg bare gå udenom den, eller hvad fanden skal der så ske? Kan jeg trække i den? Kan jeg hoppe over det? Kan jeg ikke hoppe over det? Så bare fast her nu. Jeg kan lave sådan nogle små råb. Nå, jeg kan bare gå ud. Oh. Nej, for... Oh my god. Oh, det var cool. Men jeg kunne ikke lide det. Yes, oi. Og så hoppe ud og tage fat af den der. Piss. Action hero. Og vent lidt. Aha. Ja, men det er sgu da god til det spil her. Hvad fanden skal jeg så? Nå, okay. Det skal man ikke. Prøv med noget mere tilløb, så man kan tage fat i den. Kan man ikke? Man skal noget andet. Åh, er det et ræb, jeg kan tage fat i det her? Åh. Ah. Det giver mere mening. Okay. Jeg skulle udenom. Hele vejen udenom. Jeg spiller det snyder en lidt. Oh my. Klam lille dreng, mand. Skulle man have spillet det første spil for at forstå, hvad der sker? Nej. Nå, jeg kunne klatre op af det her. Ah, så det var bare et eller andet, man kunne finde det der. Sådan noget collectible-agtigt noget. Okay. Der er nogen, der har været døde her. Jeg tager en sko med. Åh, man kan kaste med en sko også. Sygt. Øj, det er en fælde. Oh! I too good. Piss. Lord, hvad fanden? Hvorfor fanden gider den ikke at tage fat? Åh, okay. De andre gange har jeg altså ikke skulle venstreklikke sammen med det, så... Måske skal jeg gøre det i fremtiden. Måske er derfor, jeg aldrig kan få fat i det. Åh, er det en bjørnefælde? Skal vi tjekke, om det er blodigt? Bare for at tjekke. Okay, det er ikke blodigt, men det der ikke er sat med næste. Så dør man. Det dør man af, det der. Og jeg starter lige ved siden af den. Nej, snak. Så jeg tror faktisk, det er meningen, altså, eller ikke meningen, men spillet regner med, at man dør rigtig ofte. Så alt det der med, at hvis man kører igennem en eller anden sekvens eller sådan noget, så er jeg ret sikker på, at det ikke gør noget som helst, hvis du dør en masse gange. Fordi du starter lige ved det, så skal du finde en bedre måde at gøre det på. Det var cool, det der.
Det, altså, spillet ser sådan set meget godt ud. Ja, grunden til, at jeg lige slår her, det er, fordi jeg ved med, der en... Yep! Jeg skulle lige til at sige det, jeg ved med, der en bear trap, der går og gemmer sig. Åh, grønkogler. Dem skal vi også lige kaste derude, fordi der er nok flere bear traps. Nej, det er sgu... Jo, det var der. Jeg tager lige en grønkogl med. Åh, det er indsygt, det spiller. Jeg ved, man bliver... Altså, jeg ved, kommer der nogle former for monstre eller sådan noget? For jeg har godt set... Jeg har set, hvad det første er, men jeg har aldrig spillet det. Men det har altid set ret interessant ud, så... Åh, nej. Jeg tror lige, jeg tager en dåse med. Ved du hvad, jeg tager den ikke med. Kan vi gå op og tage i dørhåndtaget? Nej. Skal jeg have den? Ej, jeg kan ikke lide, at jeg skal være inde i et hus. Han har gang i en god gulasch der. Åh, jeg må lige se, om jeg kan trickshot den ned i hans gulasch. Kan man vælte sådan noget som tallerkenerne her? Nej, okay. Ved du hvad, Jannik? Nu skal du stoppe med det. Kan jeg tage fat i køleskabet til gengæld? Det er faktisk rigtig cool lavet. Der er noget kage. Eller en tærte, eller et eller andet lignende. Altså, hvad er vi? Er vi en dukke, eller hvad? Eller er vi bare en meget lille person? Hvad er det for noget? Okay. Go in here. Okay. Okay. Hey! Lille sådan elastikbold, vi kan lege med. Ej, hvor du ulækker. Der sidder sådan en lille skiderik derinde til venstre. Hvordan kommer jeg derind? Jeg prøver at sige hey til en. Ej, hvor du klar, mand. Hey, vi kan tage en kniv. Vi kan ikke tage en kniv. Åh, vi kan tage en økse. Det kan vi godt. Jeg går ind og smadrer den der op. Prøv lige at se, nu er jeg fandme morderen. Jeg er monstret. Prøv at tænk en goddamn gyserfilm, hvor en dukke gik rundt og træk en økse bag den. Sådan her. Det ville være cool. Skal du dø, eller hvad? Here's Johnny! Er vi venner? Please ikke være en eller anden. Please ikke dræbe mig. Er vi venner? Hvad er det betaling, jeg får for at redde dig? Øj, hun går ovenpå. Hun, han, den. Jeg bare hopper op. Ugh. Øj, hvad er de fodskridt? Det er ikke rigtige mennesker, det er... Det er sådan... Kropsdele samlet. Hey, hvad er det heroppe? Kan jeg tage et stykke papir med? Nej. Skal jeg ligesom, jeg kan kaste en flaske i hovedet på hende her? Hey! Åh, pis. Pisser. Nej, jeg skal nok videre. Men hvor blev den der lille dreng af? Var det heroppe, jeg skulle? Ja, ja. Oh, sorry boys, min fejl. Ej, hvad trækker du med? Hvad er det?
Skal jeg hjælpe dig? Er der vejen ud? Altså, jeg kender en vej... En vej ud. Vi kan bare tage den vej, jeg kom ind af. Ja, jamen, jeg vil gerne have et boost. Okay. Altså, det er vildt godt lavet med alle de animationer og sådan noget. Det er fandme godt lavet, mand. Så det der er ultra interessant, det spil her. Men jeg er ikke så vild med de lyde, der jeg håber sat mig ikke. Hvem end det kommer efter mig eller noget. Det vil være ret træls. Skal vi bruge den der til noget? Ja, vi skal da gerne. Kan du ikke lige... Hey! Psst! Skub! Hold da kæft. Det er ikke dårligt at have en ven. Hvad er det? Der er en nøgle deroppe. Hvem fanden hænger en nøgle på den måde? Vil du give mig et boost? Tak, dude. Okay. Jeg håber, jeg går rigtigt. Føj for satan, er der bare døde folk? Over det hele her. Giv mig! Og de er sådan stuffed med alt muligt pis. Det var i hvert fald ikke blod, der kom ud, lad os sige det. Bamseindvold. Hey! Hey! I stedet for at hjælpe mig op, så går du efter den, der direkte var. Så løfter jeg den der skide larve der. Men hvad fanden kan det hjælpe mig? Okay, hvad med, jeg hænger fast i den her, og så tager løftet... Ja, lige præcis. Okay, det er fandme godt lavet. Kan du give mig et boost? Det behøver vi ikke. Whee! Er der fall damage? Hvor kom den sko fra? Okay. Så fik vi den nøgle til her. God damn, skulle jeg have husket nøglen? Havde jeg ikke nøglen med? Okay, sådan der. Pew. Hvad er det her nu? Kan jeg vide, om der er bear traps der? Måske skal jeg lige chill. Okay, ved du hvad? Den her kasse her, den kan vi skubbe sammen. Skub! Nice. Jeg håber, jeg kan op hele vejen derop, så jeg ikke skal... Ja. Så jeg skulle til at lege med endnu en kasse. Ses derinde, dude! Hvad er den lyd? Wow, hvad fanden er du? Skal jeg snige mig? Kan jeg løbe? Jeg løber bare. Han har set mig! Hvad? Hvad skal jeg gøre? Jeg skal snige. Heldigvis så spawner man lige ved siden af. Så hvis nu jeg gør sådan her, og så begynder jeg at kravle forbi. Han er fandme ulækker. Oh my god. Det kunne være fedt, hvis jeg kunne gå hen til shotgunen og trykke, og så den bare ville plukke ham i hovedet. Jeg vil ud. Jeg prøver at skubbe døren. Nej! Kan jeg få dig til at åbne den her dør for mig? Du løber! Okay, så boys, jeg prøver lige min lille ting med at... Jeg ser, om jeg kan komme hen til shotgunen. Det kunne da være hyggeligt. Hvis man kunne trykke på den, så den skyder ham i hovedet. Gå! Han er hurtig. Så vi er jo næsten bare nogle små rotter her, han går bare... Hvad er det, han laver? Han er i gang med at sy endnu et menneske. Jeg tror, han laver sin egen venner. Det er vel også effektivt nok. Han laver en familie.
Okay. Åh, ej, jeg så slet ikke, der var en lem her. Skal jeg skubbe, eller hvad? Jeg stiller armor. Oh my god! Det skal du gerne stoppe med at gøre det. Jeg er død. Wow. Man skal holde øje med... Man har meget øje med, hvornår han kan skyde. Så stopper du. Åh, du gemmer dig bag her. God idé, du. Løb! Jeg skal load. Nå, vi kan bare løbe udenom kasten. Smart. Åh, nej! Åh! Cover! Cover! Skud, hvis du tør. Øj, nedenunder, nedenunder. Skal vi ikke godt løbe hernede? Jo. Væk. Hvorfor begynder du at gå frem? Hvorfor kan vi ikke bare sidde hernede og vente for evigt? Hvad skal jeg gøre? Vil du have, jeg går? Er det det? Ja, vi kan holde hånd. Hyggeligt. Der er en krav der, så hvis jeg går den vej, buster den mig så ikke. Så jeg prøver at gå hele vejen udenom den her. Løb! It's over. Jeg er død. Okay, det er lækkert, at man spawner så tæt på igen. Altså, kan jeg så komme den anden vej? Jeg kan sgu heller ikke komme den anden vej rundt om. Der er også en krav derovre, så... Men nu, hvis jeg får den der krav til at lave en lyd, så går den anden vej i stedet. Whoops! Jeg tror faktisk, det var det rigtige at gøre. Fordi han kiggede den vej. Uden at se mig. Det var fordi, jeg begyndte at stoppe med at sneak. Så nu prøver jeg at snige mig op til den her krave. Dårlig krave. Snige mig væk igen. Snige mig væk igen. Snige mig væk. Næste krave. Okay, den. Ja, så opdagede han det ikke. Han går meget op i at nakke sådan nogle små idioter som os. Jeg prøver. Ej, hvor er det dumt. Hvorfor er det, jeg prøver? Skal jeg ikke bare vente her i stedet? Hvorfor er det, jeg prøver? Græsset er højt nok. Lækkert. Okay. Jeg rusher. Ses, dude! Yes! Så er jeg væk. I gang med at... Hvad skal jeg gøre? Hvad fanden skal jeg gøre ved det der? Der er ikke rigtig nogen vej... Nå, der er en vej ude lige her. Okay, så er vi clear nu. Finder han det hul her, eller hvad? Ej, vi er væk. Det var underligt. Det må jeg sgu sige. Har du nogen idéer, dreng? Skal jeg bare prøve at hoppe ned på det her, eller hvad? Jeg har selv en idé. Ja, se, hvis du nu holder det her, så kan jeg lade dig være i stikken. Har du så tænkt dig at hjælpe mig her, eller hvad? Paul? Det kan jeg sgu da ikke. Jo. Det kunne jeg sætte mig godt. Ej, vent, hvad? Du løber bare dernede, men så kommer jeg. Pis. Du skyder igen.
godt. Hvad er det? Okay, så løber vi. Hvad er det? Osen! Åh, for helvede da. Ja. Lad mig nu falde ud over. Okay, ind under. Og gemme os. Okay, skal vi videre endnu? Eller er det for risky? Oh, vi kan dykke under. Perfekt, så hver gang han kommer, så skal jeg bare dykke under. Eller vi kan bare gå under her. Ja. Så bliver min plastikpose godt nok ulækker. Hov, det er ikke engang en plastikpose. Min papirpose bliver det vildt ulækker. Og under med mig. Kom, dude. Kom. Hvorfor går han så meget op i at dræbe os, helt ærligt? Okay, her. Se på det her. Oj. Det ser han sgu da. Det gjorde vi bare for en smule cover, eller hvad? Åh, det er lækkert, at jeg kan gemme mig fra ham hvor som helst. Okay. Så er det tur til at gå herop. Og så kravler vi. Ja, det, han fattede ikke de kraver der, heldigvis. Hvad fanden skal vi så her? Ej, der er kraver igen. Jeg håber ikke, der sker noget nu. Åh, pis! Kommer! Næste! Løb! Nyt cover! Skal vi bare ind ad døren, hva'? Ja, ind ad døren. Ja, godt. Luk døren imod en kæmpe dude, der har en shotgun. Jeg har en shotgun! Det var epic. Okay, vi må ikke gå derud for at se, om han er død, men... Det der... Det var fedt. Så var en shotgun, og så står sådan to små dukker og prøver at pege en shotgun mod en dude, der er i gang med at prøve at smadre igennem. Det var nice. Ja, skub. Anyway... Det er et meget godt tidspunkt at slutte på, fordi det her, det føles som slutningen af mission 1. Jeg håber, I kunne lide videoen. Tryk på like, hvis I kunne, eller læg en kommentar eller sådan noget. Andet af det, så ses vi næste gang. Farvel, boys.